Jeg arbejdede på en døgninstitution for socialt belastede børn og unge. Og jeg skulle have en alenevagt i en weekend. Og det betød, at man skulle passe de børn, som var der på den institution i den weekend. Og der var kun 2 drenge den weekend. Og det er lørdag, og jeg skal være der til søndag cirka ved 4-tiden. Og næste morgen går jeg så ind på værelset til den ene af dem og beder ham om at gå i bad, for det gør han ikke så tit. Og han vil ikke i bad. Det skal jeg ikke bestemme, og det er ikke det har han slet ikke tænkt sig at gøre. Og jeg siger til ham, nu går du i bad, og det vil han ikke. Og så rækker han ud og tager en temmelig stor kniv, som han har ligger på sit bord. Og jeg kan ikke komme ud, for han står ved døren, og jeg står ved vinduet. Og vi bliver siddende der, og det er en meget svær og meget anspændt situation. Han er meget kold. Flere gange stikker han kniven i bordpladen, kaster han kniven i bordpladen. Og har slet ikke nogen intentioner om at slippe mig ud. Han begynder at svede og ryster lidt på hænderne og ryger hele tiden, tænder den ene cigaret med den anden. Og hele værelset er fuld af røg. Han følger mig på toilettet, fordi det skal jeg. Og undervejs på vej ud til toilettet, der går han og puffer til mig med den kniv. Og han står også og venter udenfor, og jeg ser ikke, hvad der sker. Jeg bliver urolig over situationen og stiller mig hen ved vinduet og prøver at få kontakt til den anden afdeling. Men der er ikke nogen umiddelbart ved siden af. Det er et hus, der ligger fysisk et stykke derfra. Jeg banker på ruden et par gange, helt bevidst, og jeg står også bare og kigger ud og prøver, om jeg kan vinke, altså svinger med armene så meget jeg nu kan, uden at det generer ham for meget, fordi han farer op, når jeg gør det, og han siger, hold op med det der og sæt dig ned. Jeg er nærmest i chok. Reagerer automatisk og kigger hele tiden på den kniv og følger hele tiden de bevægelser, han gør. Vi hører en bil komme i indkørsel, og kort efter hører vi trin på trappen. Fyren der, han skynder sig at lægge og få kniven væk og lægge den fra sig og sætter sig, og jeg forlader lokalet. Det var til cirka kl. 16, 7-8 timer i alt, vil jeg tro. Jeg rejste kort tid efter, men jeg rejste ikke på grund af det. Altså, jeg forlod det, fordi jeg skulle til at læse videre, men det blev aldrig... I nogle år var jeg nervøs for, om jeg skulle møde ham igen.